Jamen, vi laver simpelthen det her nyhedsindslag om fosterdiagnostik, og i den forbindelse, der har vi fået fat i 2 læger. En, som der er for, og en, som der er imod. Og fosterdiagnostik, det er ligesom, at man kan gå ind i livmoderen faktisk, og tage en prøve, og så kan man finde ud af, om barnet har et handicap. Et godt eksempel, det vil faktisk være Down-syndrom. Og i den forbindelse, så kan moren så vælge, om hun vil have en abort, eller om hun vil beholde barnet med Down-syndrom. Her der har vi så Rikke Holm Petersen, og lige nu så er hun gravid, og hun har fået at vide, at hendes barn lider af den sygdom, som hedder Down-syndrom. Hun kan nu vælge imellem at beholde sit barn, eller få den her abort. Ja, altså min mening har svinget rigtig meget, om jeg vil have der barn eller ej. Så lige nu vil jeg gerne have de her 2 eksperter om deres meninger, høre for og imod, og så tage min beslutning derefter. Svend Frederik Østerhus, er du for eller imod, det at en kvinde, hun ønsker abort på hendes barn med Down-syndrom? Hvis en kvinde kommer i min konsultation, så vil jeg gøre, som en praktiserende læge nu skal, og orientere hende om, hvad en abort nu rigtig er. Når hun så var hjemme og tænker sig om og kommer igen og stadig gerne vil have en abort, så vil jeg bede hende om at finde en anden praktiserende læge i lokalområdet og skrive papirerne med en henvisning til en abort, fordi så der vil jeg ikke være med til. Som man kan høre på Svend, så er han meget imod det, at kvinder de får en abort. Her har vi så Niels Ulbjerg, som så er for, at kvinder de får en abort. Rigtig mange af os, der har en mening om. Men når det bliver vores tur til at blive gravid, så vælger vi måske også provokeret abort. Vi har alle forestillinger og drømme om, hvordan vores børn skal være. Derfor bør vi alle tolerere overfor det gravides valg. At det er vigtigt for de offentlige debat om, hvordan vi for eksempel vælger vores børn fra. Down-syndrom er næsten udryddet. Men i modsætning til børn med hjertefejl, så har Down-syndroms børn ikke noget dårligt liv. Så hvorfor vil vi ikke have dem? Det er vigtigt at tage en debat om det her etiske grænseområde, for hvad det næsten er, vi tillader folk at få abort for. Synes du så, man skal have abort eller ej? Nej, det synes jeg ikke, man skal. Jeg har som sagt en fætter, der har Down-syndrom, og jeg synes, han er en dejlig dreng. De er for det meste glade. Jeg ser ham 95% af tiden, der smiler han over hele hovedet. Så det synes jeg bestemt ikke, man skal. Og så er jeg sikker på, at de fik faktisk at vide, at han højst sandsynligt vil blive født og have Down-syndrom og valgte alligevel at få barnet. Fordi at, som min moster sagde, at man elsker nok sit barn ligegyldigt, om det er Down-syndrom eller ej. Så jeg synes, nej, det synes jeg ikke. Jeg synes ikke, man skal få en abort, fordi barnet har Down-syndrom. Tidligere i dag, der snakkede vi med Rikke her, og vi har så efter vi snakkede med hende, lavet et interview, hvor vi har spurgt nogle læger og nogle forskellige mennesker. Og nu er Rikke her så klar til at fortælle, hvilken beslutning hun er nået frem til omkring det her med, om hun vil beholde sit barn eller have en abort. Ja, jeg tager den her beslutning ikke efter lægernes mening, men efter jeg har set den her mand, som havde et familiemedlem med Down-syndrom, og han har ikke oplevet andet end glæde. Så jeg vælger at have det her barn, og jeg vil elske det lige meget hvad, om det så er Down-syndrom eller ej.